Jamen, vi skal se, hvad der sker på Stenløse Kulturhus på en helt almindelig dag. Den første bruger, tror jeg, kommer her. Det er en mor med sit barn. Hallo, hvad sker der her? Jamen, du kan være med til legestue for de mindste. Mødergruppen er herhenne til højre. Der er nogle unge, der har lånt nogle bøger på biblioteket og sidder og læser. Og nogle andre unge kan øve sig i teaterspil osv. Der er en masse sjove aktiviteter for børn i alle aldre. Så er det ved at blive frokosttid, og vi har en anden kulturinteresseret bruger, der kommer. Halløj, hvad sker der her? Ja, vi har en hyggelig café, hvor du kan sidde og læse og snakke. Man kan også spille bordtennis og fodboldspil, hvis man har den interesse. For dem, der gerne vil pusle i værkstederne, der kan man bare gå i gang. Der er maling og syning og træværksted måske og alt muligt andet, og man kan hente sine ting i sit depot. Så er det ved at blive aftenstid. Vi har så en anden lille gæst, der kommer her. Du har vist en anden farve og ser lidt anderledes ud, men du er velkommen alligevel. Hej hej. Der har vi med nogen, der kommer til et aftenarrangement her. Et par, der gerne vil danse. Det kan lade sig gøre, fordi der er musik, og der er folkedans hernede, hvis man har lyst til det. Danser derovre. Der er udstilling, fernisering, der er teater, og man kan også gå til foredrag. Der sker en masse spændende ting i Kulturhuset hele døgnet.